Er du klar til at bringe din krypto ind i hverdagen? Med To The Moon-kortet kan du nemt bruge dine digitale aktiver overalt. Sådan ansøger du. To The Moon-kortet giver dig mulighed for at bruge din krypto til daglige transaktioner, online-køb og hæveautomater. Alt sammen med førsteklasses sikkerhed og uden udstedelsesgebyrer. Følg disse trin for at få dit kort. Start med at downloade To The Moon-appen fra App Store eller Google Play. Åbn appen og log ind på din To The Moon-konto. Hvis du er ny, skal du trykke på tilmeld for at oprette en konto. Sørg for, at du har gennemført avanceret verifikation for at få adgang til alle funktioner. Tryk på kort nederst på skærmen for at starte din ansøgning. Gennemgå og accepter vilkår og betingelser samt privatlivspolitikken. Tryk derefter på Ansøg. Opsæt 2-faktor-godkendelse, aktiver biometrisk godkendelse og opret en PIN-kode. Udfyld spørgeskemaet om din konto. Når du har gennemført alle trin, skal du trykke på Indsend for at sende din ansøgning. Din ansøgning vil blive gennemgået. Behandlingstiden varierer, men vi holder dig opdateret undervejs. Når din ansøgning er godkendt, vil dit virtuelle kort være tilgængeligt i appen. Hvis du har bestilt et fysisk kort, vil det blive sendt til din registrerede adresse. Det var det. Dit To The Moon-kort er klar til brug. Begynd at bruge dine kryptovalutaer.